siddet på den næste totale magt i både parlamentet og delstaterne i over 50 år, har mistet deres absolutte flertal i parlamentet og 5 af landets delstater til opposition. Well, at the moment, I did not do that. You see what happened then. Han bliver denne dag gentagne gange bedt om at forklare den store tilbagegang, men han kender den ikke selv endnu. Der skal faktisk gå 2 uger, før han giver en officiel forklaring på, hvad der gik gennem den 8. marts. Og den kommer af den kort, men præcis. We lost the internet war. Vi tabte internetkrigen. And that must stop. Police cannot, the concept of law is police should first investigate and then arrest. In this case, it looks like they've arrested first and now they're investigating. And that is. 3 år senere står generalsekretæren for landets socialistparti, S. Ardo Sevang, foran en politistation for at udtrykke sin frustration over, at flere af hans medlemmer blev arresteret i forbindelse med en kommende stor demonstration den 9. juli. En demonstration, hvis navn også leder tankerne hen på internettet, nemlig Exit 2.0, opkaldt efter en kæmpe demonstration i 2007, som de fleste er enige om, var en medvirkende årsag til oppositionens jordskredssejr året efter. Men åbenbart er meget stadig i det gamle. Kritikere af regeringen bliver stadig tilbageholdt. De trykte medier er stadig under regeringens kontrol, og den udøvende magt, politiet, er stadig regeringens forlængede arm. Vi spurgte derfor Stephen Gann, chefredaktør for et af landets største internetmedier, nyhedsportalen Malaysia Kini, om internettet og brugen af de sociale medier havde haft nogen afgørende indflydelse på landets